Call of Duty. Endnu en gang, endnu en gang, endnu en gang. Jeg siger det hver gang, at det er endnu en gang. Men ja. Jeg spiller meget af tiden, og jeg synes det er fucking sjovt. Så planen er i dag, at eventuelt at få den der håndpistol. Måske sætte den op til den her class i hvert fald. Jeg synes den i hvert fald er god. Så jeg fortæller, at jeg er kommet endnu tættere på at kunne tage den PlayStation 2. Det bliver starten med GTA San Andreas, som I forhåbentlig kender, eller formodentlig kender. Som nogle af jer måske ved, så kører PlayStation 3 og PlayStation 2 med samme billedestik, hvis man kan sige det sådan. Men af en grund, så kan jeg bare ikke bruge det. Så jeg tror, jeg vil lave en video. Lidt i tvivl. Men jeg tror, jeg vil lave en video. Om hvordan jeg sætter det op. Sådan en lille en. Så giver 10 minutter. Bare så en kort. Hvor jeg simpelthen fortæller lidt. Ved ikke helt, hvornår den kommer op. Det kommer lidt an på, hvornår følge modtager det. Det jeg mangler, for det har jeg bestilt. Og så om i forhold til hvornår den her kommer ud. Team deathmatch. Men ja. Time to work, soldiers. I dag har jeg også været i skole. If it's interesting to know. We're in the lead. Check lige her. Der er ikke sket det helt store over i skolen. Jeg tror lige, en person, der sidder der. Så vi har... Der har været noget fodbold. Og jeg tror, var det en modstander. Det... Der var jeg altså ikke med. For det er ikke det mig. Men vi spillede... Det var... En masse fra... Fra min skole af. Mod en anden skole. Yeah. Vi vandt så. Ikke. Det er sagt lidt dumt det der. Vi tabte. Men kan sige. Men til vores forsvar, så så havde vi både nogle 7. og 8. klasse, eller hvad har. Vi havde nogle 6. Jeg tror vi havde 4. Jeg tror det er modstander. 4 9. klasser, og de var rene 9. klasser. Og resten så var nogle 8. og jeg ved ikke om der var 7. Men ja. Mindre klasser. Og alle dem, altså alle dem fra den modsatte skole af. De kendte hinanden. De gik alle sammen til fodbold. Så. Men ja, det er fuldstændig lige meget. Jeg skal ikke bruge det til en pind. Der tænker jeg bare, tak for hjælp. Tak f... Dunk... Dunk... Friendly SATCOM active.
Og så er det mig, der dør. Jeg ved godt, det ikke var så godt lavet af mig, men stadigvæk, det er ikke mig, der kaster den fucking granat. Det er en eller anden tart. Det er jo elendigt. Hvorfor har man en knife class? Den der Adventure. Hvad er det? Jeg ved ikke. Adventure. Skal det hedde mere end Adventure? Sådan en Adventure controller og sådan noget tilbehør til din PlayStation 3 controller. Har jeg jo sagt, at jeg ville købe, når jeg fik løn. Men jeg tror fast, det bliver næste. Så bruger jeg ikke så mange penge den her måned. Så det er. Shut the fuck up. Shock. Surrender. SATCOM uplink enabled. Fuck, det er godt. Det er klasse. Har vi ikke nogen tager, der render rundt ham? Bare hider totalt. Ja. Har vi en der? De render rundt. Fucking køder. Oj! Åh ja. Sådan. Fucking god hund. Friendly SATCOM active. Fuck, vi er gode. Men jeg skal lige noget, så der kommer lige et lille kort pause, eller for jeg er det jo lige om lidt. Men i hvert fald, der kommer lige et lille hop. Så vi ses om lidt. Hej alle sammen, og velkommen. Jeg skal lige connecte controlleren. Så er vi klar. Som I måske lød mærke til, så var der lige sådan en lille hak. Men det var nu fordi, at ja, jeg skulle lige ordne noget. Men vi fortsætter, hvor vi slap. Spil game. Det gik jo mere godt før. Jeg nåede ikke, jeg kan ikke lige huske scoren. Jeg tror, jeg fik 12 kills eller sådan noget. Men vi går i gang med noget Stonehave. Pis fed bane. I ved, jeg elsker den. Fordi jeg er sagt. Men ja. Vi er klar igen. Vi kører bare. Der er ikke så meget. Vender bare lige på den loader. Det gad jeg faktisk godt gøre i starten. Eller hvad? Det kan jeg ikke huske, om jeg snakkede i en om
snakket om i en anden video. Jeg vil snakke med en af mine kammerater om det. Det der med, hvis du kunne melde class, mens... Jeg kan lige altid dernede, fordi der... For satan! Satans! Det går ikke så godt. Ja, nej, for godt, godt. Scheisse. Fuck. Friendly SATCOM active. We've lost the lead. Vist det. Nu skal jeg lidt dumt. Lidt for åbenlyst. En der camper ved bridge. Han er down. Nå, men jeg har ikke så meget at fortælle, det fik jeg gjort der i starten. Men ja, det der med PlayStation 2, der er det fede jo, at jeg også kan spille PlayStation 1 spil. Som jeg faktisk også har nogle af. Fuck sig sigte. Jeg tror bare, det er noget, man skal vende sig til at spille med. Men ja, angående den der Adventure Controller, som sagt, så bestiller jeg næste. Jeg tror ikke... Jeg tror, altså i starten... Der... Altså jeg filmer selvfølgelig fra starten af for at se hvor god jeg egentlig er med den. Om det er noget jeg sådan kan vende mig til, eller jeg kommer til at bruge knapperne sådan, kommer til at trykke om på. Og jeg tror lige det giver for mig, det plejer nemlig altid at gøre. Sådan.
fucking snipersvin. Skal vi gøre det? Nej, det gider jeg ikke. Det er ring. Nej, det er ikke ring. Men det er ikke. Jeg kan ikke kalde det for en ordentlig måde at spille på. Enemy satcom spotted. Du ved aldrig, om der sniper på dig. Så 505, det er fint, ikke? Vi har en del sniper. Uff. Det så I da forhåbentlig, eller så spoler I fandme tilbage. Juf juf. Satans. Selvfølgelig. Altid keep fighting. Jeg skal måske ikke have brugt jo. Time's almost up. Assist, fint. Ja. Fin. Altså det, jeg synes det er fint af mig. Jeg ved ikke. Endelig. Hvad var min score til sidst? Nej. Hvad fanden var det for et våben han havde? Anden plads, fin. Kigger ikke så meget efter, men det er dejligt at vide. 7-6. Kunne være bedre, det kan det altid. Men det er ikke, det gør ikke det store. Unlocked. 6 squad points. Tror faktisk jeg ændrer. Jeg kan også prøve at tage en anden. Samme bane igen. Skal vi gå ud, eller skal vi vi bliver det. Vi tager den, vi tager den, vi tager den. Gør det, gør det, gør det. Ah. Ah, jeg fik lidt krampe i hånden. Au. Det er faktisk mere tommelfingerledet, der gik krampe. Ah. Alle laver fejl. Jeg ved ikke om det er en nybegynderfejl, og jeg ikke kan være til at spille, så at spille så meget. Jo ja. Mener jeg i hvert fald selv. Åh, jeg skulle huske, at jeg skal have jeg lektier for. Det skal vi ikke snakke om i en video. Det er... Glem det. Team deathmatch. Wah, wah, wah. Time to work.
Løb! Nå, skal vi gå ned der, hvor vi gik hen sidst? Kan vi om? Satans, jeg tror det kunne. Men nej. Åh, chok. Den havde jeg ikke lige set. Hvordan ved han, jeg er der? Der fuck. Fucking sniper! Ah, hey Joe. Jeg kan godt have kigget lidt på dem lidt længere tid. LOL, så er han skæm. Fucking tart. Og nej, jeg kalder ham ikke en tart, fordi han er god. Jeg kalder ham tart på grund af den måde, han spiller på. Fucking skrald, cancer, whatever. Det havde jeg så ikke tjekket. Helt. Jo. Enemy satcom spotted. Vi skal lige prøve noget. Ben vurmuyum.
de er bange for mig. Jeg tror jeg var fucking friendly. Fuck. Vi blev bare knæppet shit af bundet, mand. Vi fører endda, eller så bare mig, der bliver knæppet hele tiden. Skal vi kraftedeme med camp, vi skal? Motherfraggo. De skal sgu da ikke sige, hvor jeg er henad. Fuck, det er skrald. Det er fucking skrald af mig, det der. De er herhen, bare rolig, min ven. Fuck, det er endnu mere skrald. Fucking hund, mand. Fuck, det lort mig. Så hvis jeg fucking havde ligget stille, så havde han gået direkte oven i mig. For helvede, din fucking hund. Hund. Hvis du døde, så havde han fucking... I don't give a fuck. Fuck, jeg er gal lige nu. Fucking telefon, det pisser mig endnu mere af det her lyd her, ikke? Og det betyder, at vi svært skal stoppe nu. Nej! Fuck, jeg skulle bare... Fucking 20 gange er jo vanvittigt, så er det jo klart. Åh, oh, så er jeg død 2 gange hvert minut, mand. Åh, oh. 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 Fuck af, mand. Spiller aldrig det her spil igen. Ser jeg nu. Vi skal prøve en ny pistol. Det giver saft nemlig ikke meget. Prøv lige op. Det er sådan der.
Jeg vil sige, den anden er bare en lille smule længere. Det er sejere, synes jeg. Der skal den der på. Så skal vi have fire mere. Tager vi i næste omgang. Ja. Men i hvert fald. Tak for den gang. Ses næste gang. Hej.